Satnam? Det er Pernille, og jeg vil gerne dele en meditation med dig, som jeg har praktiseret et stykke tid. Det er en kundalini yoga meditation, som kaldes cross heart meditation, kryds ved hjertet meditation. Det er en meditation, hvor vi bruger fingermagi, vi bruger mudra, vi bruger mantra, og vi bruger dristi, som er måden, hvorpå vi fokuserer vores øjne. Mantraet, vi bruger, er sa, ta, na, ma. Måske har du hørt det. Når vi siger sa, så er det tommefinger og pegefinger, der rører hinanden. Ta, tommefinger og langefinger. Na, tommefinger, ringefinger. Ma, tommefinger og lillefinger. Sa, ta, na, ma. Meditationen, denne her meditation, cross heart meditation, hvor jeg krydser mine håndled op foran mit hjerterum, og så bevæger jeg fingrene på den her vis. Øjnene, fokus er på punktet midt mellem øjenbrynene eller nedover næsetippen. Meditationen balancerer hjernehalvdelene og genskaber, skal vi sige, en følelse af indre ro og beroliger den her indre kritiker, som du måske også kender til. Så det er et slags mental træning, kan vi sige, for at genskabe balance. Okay, så lad os begynde. Lad dine hænder komme i namaste, og luk dine øjne. Jeg sidder på en stol, og hvis du sidder i bilen på en stol, eller nede på en yogamåtte, så lige fornem jorden under dig. Lige fornem tyngden i din krop, samtidig med at du lige løfter dig op. Vi starter vores kundalini yoga praksis med at åbne timen med Om Namo Gurudev Namo. Det betyder, at jeg bøjer mig for min indre kilde af visdom. Jeg bøjer mig for at leve et vågent liv. For mørke, gå fra mørke til lys. Lad os tune ind sammen. Tag en dyb indånding. Og fuldstændig ud. Indånd til begynd. Om Namo Gurudev Namo. Om langsomt uden, sænk hænderne ned og bøj din pande ned mod dit hjerte, og langsomt blinker du øjnene åbne og løfter hovedet. Vi krydser hænderne foran hjerterummet. Der står ikke, hvilken hånd skal være ind mod hjertet, men i mit tilfælde har jeg højre hånd ind mod hjertet. Vi bevæger fingrene sa, ta, na, ma. Vi laver dem sammen i 3 minutter. Så kig ned over næsetippen, hvis det er en mulighed.
eller luk øjnene. Satana, Satana. Så dybt som du kan. Pegefinger og tommelfinger rører hinanden. Luk øjnene helt og forestil dig, at du kan kigge ud op til universet, ud mod himlen, ud igennem issen. Så rull øjnene op og indefra. Hold. Og ud og langsomt. Det fokus laver vi en gang til, så indånd dybt. Igen hold, rull øjnene op, ud og en sidste gang, hold, ud. Slip fingrene. Og lad hænderne komme ind, namaste, for en brystet igen. Vi lukker vores praksis med at chante Satanam en gang sammen, som betyder sandhed af mit navn. Så rank dig op igen, indånd dybt. Så bøjer dig for dig selv, fordi du er helt og helt fantastisk, præcis som du er. Og indtil vi mødes igen, må dit lys vokse, din bevidsthed guide, og dit hjerte ved din vej frem.